Hvis I kan få lov at tale med Helle Thorning-Schmidt i morgen, som er Danmarks statsminister, og I vil gerne snakke med hende om lektiecafé, hvad vil I så gerne sige? At det er pænt dumt at gå til. Ja, vi kan ikke lide det. Nej. Vi kan ikke lide det. Nej, det er dumt. Vi har allerede gået nu vil en gang. Ja. Hvorfor er det dumt? Fordi at så skal man bare lave lektier. Og det og lektier. Og så skal man også være langt til skole, og man kan ikke komme hjem og spille. Nej, nemlig. Eller Minecraft. Eller andet. Og hvad er det, der er godt ved Minecraft? Er det sejt? Ja. Og det er en lektier. Ja, meget. Sejt lektier. Ja, næste spørgsmål. Ja. Hvorfor er det sejere en lektie? Næste spørgsmål. Nej. Ja. Okay. Det bestemmer vi. Vil I gerne ud og sejle til sommer? Ja. Men kun med Della. Ja, kun med den her. Ja. Der er Della der. Næste spørgsmål.